Hej alle sammen. I dag er vi på vej ud til Jason, som vi passer. Så ja, jeg håber, I følger med. Det der kommer til at ske i dag, det er, at vi skal move og måske stræle. Og så ja, sådan fodramme og lukke ham ind. Nu er jeg kommet ind i bilen, så ja. Rock your body. Så er vi kommet herud. Så ja, nu skal vi ud og move. Så. Der er ikke så meget lort. Det er sådan kun lige her. Så skal der moves. Så har min mor lavet hø. Hej mor. Hej. Nu fandt jeg lige min missekat-ven. Ja. Så har jeg modet og fyldt hø op. Jeg skal lige ud og sige hej til Jason. Jason! Jason! Hej! Hej, Basse! Hej! Hej! Oh, hej! Hej, Basse! Ja. Ja, du er så stor. Hej. Smile. Ja. Smile. Smile. Yeah. Så har vi også lige et æble tilbage. Det må du gerne få. Smager det godt? Ja. Fine dreng. Ej, det ligner bare, at du har sådan et langt hoved, når jeg har zoomet helt ud. Okay, du synes jo, du slikker. Så er min mor ude at move på faldet. Nu går Jason. Ja, du så sød. Så står du bare der. Så går vi lige lidt. Godt. Ja, vi går. Så går mig og Jason ved sådan en ind. Bare lige lidt ned ad hegnet. Godt. Hej. Skal du med? Skal du med? Skal du med, Basse? Ja. Ja, du kunne ikke lade være med at gå væk fra mig. Ja. Nu gider han ikke med. Jo. Men ja. Måske kommer jeg til at filme lidt af Bumle. Fordi måske skal jeg stræle ham. Så ja. Og Jason følger efter. Han er så sjov. Først Jason. Så ja, det er lige det, der kommer til at ske i dag. Der kommer også et tidspunkt, hvor vi skal hjem
Og så skal vi herud igen og lukke ham ind. Så det kan også godt være, at jeg filmer lidt af det. Grunden til at have cykelhjelm på, eller ridehjelm, undskyld, det er fordi, at det skal man, når man er under sådan noget 18, tror jeg det var. Så ja, I får lige en smuk video af smukke Jason. Ikke også Jason? Vi interviewer dig. Der er nogen inde på ridebanen, så det er derfor, han kigger meget. Han græsser lige lidt. Og hvis I ikke ved, hvem Bumle er, så er det ham, der lille brud. Og sorry for, at der er så meget vind. Jason står lige og drikker, eller har gjort. Og så er der bare en masse græs. Eller der er ikke så meget græs, men ja. Vi har lige fået mude. Så kan man se lidt der, at der er blevet mude. Og nu kommer han selvfølgelig. Godt, Basse. Ja. Var det lidt kedeligt? Du har været hen og drikke, kan jeg mærke. Du er helt våd. Ja. Jeg fik lige lidt guldrød til Jason. Og så skal jeg strile på det. Har jeg lige fundet ud af, at jeg har fået lov. Vi ses om lidt. Vi skal ind og strile Bumle. Nu skal I med mig ind og strile Bumle. Undskyld for, at jeg lige råbte lidt, men det er fordi, der er meget vind. Jeg skal lige her ind og finde hans skrim. Hvor filen er hans skrim henne? Det er lidt noget brudt i. Ja. Så er det bare at få hans skrimer. Jeg har fået træktog, og nu skal jeg ud og hente ham. Så ja. McQueen står her. Det er også McQueen, men det er ikke dig, jeg skal hente. Hej. Hej Bumle. Hej Bumle. Nu står Bumle der. Kender I det, når hun bare står og keder sig? Og ikke får noget svar af sin mor? Jeg skal bare vente til jer. Jeg må komme ind og tage ham. I'm a queen. Må jeg tage ham? I'm a queen. Du slår en... Ej, hvor du tavlig. McQueen! Ej, er du okay, Bumle? Nu kommer Rico muldyret. Hej Rico! Hej Rico! Rico, han er et muldyr. Godt. De lange ører. Ja. Smile. Ja, hvor er du dygtig.
Så nu vil jeg afslutte den her vloggen, fordi der kommer ikke til at ske mere, og vi skal hjem. Så derfor vil jeg slutte vloggen nu. Så jeg håber, I vil abonnere, subscribe og like og alt muligt. Det vil jeg sætte en mega stor pris på. Så ja, hej hej!